Så det her, det gør røvnads. Og det er simpelthen, fordi jeg sidder her i bilen. Meget god start på morgenen, kan man sige. På den måde, så kan det blive sådan bedre at holde styr på og finde ud af, hvad det er, jeg skal have lavet. Jeg synes virkelig, at trætheden den lige pludselig har ramt mig. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Lige nu, der tror jeg ikke, at I kan se mit ansigt så godt. Og det er simpelthen, fordi jeg sidder her i bilen. Meget god start på morgenen, kan man sige. Nu kan vi vel se mit ansigt. Jeg har nemlig lige kørt min mor et sted hen, hvor hun skulle samles op af en kollega, og så skulle de køre videre på arbejde. Men i hvert fald, så stod jeg bare op, og så skulle jeg afsted her. Så det er ikke, fordi jeg har været vågen sådan mega længe. Ej, nu skal vi ned og holde for toget. Jeg skal faktisk hjem og have morgenmad nu, og ellers så sidder jeg bare lige og drikker sådan en Capri her, fordi jeg slet ikke noget havde fået. Ja. Toget er lige kørt forbi, så vi skal ikke holde her i så lang tid heldigvis. Vi er hjemme igen, og klokken den er 9:15, hvis I vil vide det. Jeg skal som sagt ind og have noget morgenmad, men jeg skal lige finde ud af, hvad jeg har lyst til at spise. Og ellers så skal jeg bare lige lave lidt arbejde på computeren, og så senere der smutter jeg ind til byen. Jeg står lige og er ved at smøre en ristet bolle. Mega kreativ morgenmad, jeg har fundet på i dag. Egentlig så gad jeg ikke at have en bolle til morgenmad, men jeg kunne simpelthen ikke finde ud af, hvad jeg ellers skulle have. Vi skærer lige en skive ost til den ene halvdel. Jeg kan godt mærke, at jeg virkelig har brug for noget kaffe i dag. Jeg synes virkelig, at trætheden den lige pludselig har ramt mig, selvom jeg bare ikke har været vågen særlig længe. Så kaffe it is. Nu er klokken lige ved at være 10:30. Og jeg skal til at lave en to-do-liste, fordi det plejer jeg altid at have. På den måde, så kan det blive sådan bedre at holde styr på og finde ud af, hvad det er, jeg skal have lavet. Så i hvert fald, så skal jeg lige finde ud af, hvad det helt præcist er, jeg skal lave i dag. Jeg skal i hvert fald snart have vasket mine børster. Det kan godt være, at det ikke lige bliver i dag, men måske en af de andre dage i den her uge. Så den har jeg lige fået skrevet på, og så skal jeg også svare på nogle mails. Jeg havde faktisk ingenting på min to-do-liste før nu her. Det er mega rart, når den bare er helt tom. Ellers så havde jeg nemlig haft et par ting stående på i flere måneder, seriøst. Så når man sådan ligesom får tjekket de ting af, så er det mega nice. Jeg skal også redigere den her vlog i morgen, tror jeg. Jo, jeg tænker også lige, at jeg skriver, at jeg skal træne. Ellers har jeg faktisk lavet sådan et system i forhold til min træning. Jeg skriver nemlig ind i min kalender, hvornår det er, at jeg tænker, at jeg vil træne. På den måde, så kan jeg ligesom se sådan, at der står i kalenderen sådan, når jeg okay, det er nu, jeg skal op og træne-agtigt. Og faktisk så står der først, at jeg skal træne i morgen. Men der stod, at jeg skulle træne i går, og det gjorde jeg ikke. Så det kan godt være, at vi gør det i dag. Nu ser jeg lige på, hvor travlt jeg får senere. Og sådan, hvad tid jeg er hjemme i forhold til, om jeg tænker, jeg kan op og træne. Så i hvert fald, så vil jeg bare lige få svaret på nogle mails. Men det vil jeg i hvert fald lige få gjort, så det kommer ud af verden. Så lige nu, der sidder jeg og er i gang med at få den her ørering ind i mit øre, og det gør så ondt. Det er det fjerde hul heroppe, der er mega irriterende. Jeg fik det altså lavet tilbage i november, og det er bare ikke helet ordentligt endnu. Så jeg ved ikke, om jeg skal bare droppe det hul, og så lade det gro sammen. Jeg magter bare ikke helt at få det lavet igen, så. Så jeg er altså ved at få den her ørering i, fordi jeg ville skifte den med en anden ørering, men det skal jeg bare ikke gøre, kan jeg godt mærke. Og egentlig så troede jeg lige, at det var groet sammen, men så fik jeg den i, og nu sidder den. Jeg håber sådan, I kan se, den sidder sådan lidt ude. Men den er stadigvæk inde. Men den er bare ikke kommet helt igennem. Så det her det gør røvnads. Men jeg kan sådan mærke spidsen. Jeg skal bare tage mig sammen og så bare presse den ind. Men det kommer til at gøre så ondt. Okay. Det gjorde ikke engang ondt. Yay. Ej, hvor godt. Nu skal jeg bare lade den her sidde i de næste 100 år. Og så bare rense den hver aften. Og så tror jeg, at det bliver godt.
Nu er det også kun en lille smule rødt. Men ellers så har jeg faktisk travlt, fordi jeg skal afsted om 10 minutter og nå et tog. Jeg går lige ud og henter låsen og sætter den i, så den ikke ryger ud. Sådan. Og så inden jeg lige smutter, så vil jeg lige sådan ordne min makeup lidt, så jeg ikke skinner i hele hovedet. Men inde i byen, der skal jeg egentlig bare mødes med min veninde og spise noget frokost. Jeg er så heldig, at hun samtidig har fri her en af hverdagene. Så det passer bare helt perfekt med, at vi kan være sådan sammen i løbet af dagen. Lige et lille makeup tip, så bruger jeg den her Hoola Light som en øjenskygge. Og det er faktisk noget, at jeg gør mega tit. Så hvis I ser, at jeg har sådan en lille brunlig skygge på mit øjenlåg, så er det altså nok bare den her. Og det svarte er, at den her den er sådan rimelig tom, men i stedet for at smide den ud, så bruger jeg selvfølgelig bare det ud i kanterne, og det fungerer så fint med sådan en lille øjenskyggebørste. Mine øjenvipper, de er helt forfærdelige i dag, og det er sådan en træls periode, jeg er inde i med mine øjenvipper. Det fungerer i hvert fald bare ikke lige sådan helt, som jeg tænker, at de skal. Okay, jeg skal virkelig til at afsted nu. Så typisk mig at være sent på den. Jeg skynder mig lige at tage noget bronzer på, og der bruger jeg også bare Hoola Light. Og så lige hurtigt lidt blush, der bruger jeg Coralista. Så går turen hen til toget, og vejret er simpelthen bare så dejligt i dag, så det er virkelig skønt. Vi er lige kommet ind på en lille café, hvor vi skal have noget frokost. Og vi har fundet Claudia. Vi sidder bare lige og venter på vores mad på den her lille hyggelige café. Okay, jeg har fuldstændig glemt at opdatere. Det var, ja, det var rimelig lækkert. Og du har fået en anden juice, som faktisk også var ret god. Ja. Hed den kvikke? Mhm. Ja. Så vi sidder egentlig bare lige og spiser og catcher lidt op her. Så opdatering. Jeg har lige været oppe hos Claudia. Vi er blevet færdige med at spise alt det der. Og nu skal jeg egentlig bare lige hjem. Hej igen, venner. Jeg er kommet hjem igen, som I kan se. Og jeg sidder egentlig bare lige nede i min sofa og skal til at lave noget på min computer. Så det vil jeg sådan lige gøre. Og så kan det være, at jeg måske skal have noget at spise. Ellers så tænker jeg måske, at jeg skal i fitness i dag. Det var faktisk min plan. Jeg skal i hvert fald i bad i dag, og derfor så kunne jeg godt tænke mig at træne, inden at jeg skal i bad. Så det skal jeg lige have taget mig sammen til at komme afsted til. Men først så vil jeg lige kigge lidt på min computer og måske se et afsnit af Grace ved verden. Men jeg skal i hvert fald nok opdatere en gang igen, når der sker noget lidt mere spændende. Hej alle sammen igen. Jeg har siden sidst fået spist noget aftensmad, og vi fik bare lige sådan nogle tacoskaller. Ellers tænker jeg faktisk, at jeg skal til at gøre mig klar til at tage i fitness. Det er måske ikke lige frem, fordi det er det, jeg har allermest lyst til lige nu. Men jeg tænker, at jeg må komme afsted, og så tager jeg en kort, men effektiv træning. Så det vil jeg altså lige få klædt om til, så jeg kan komme afsted og få det overstået. Nå venner, jeg er kommet hjem fra fitness igen. Jeg havde virkelig ikke særlig meget motivation i dag, men så hellere bare komme afsted og få lavet lidt end slet ingenting. Så det var i hvert fald mega rart, at jeg kom afsted. Nu er min plan sådan set bare, at jeg skal i bad, og så vil jeg egentlig bare gå i seng og se nogle serier og sådan lidt. Så der kommer også ikke til at ske så forfærdelig meget mere i dag, og derfor så tænker jeg også, at det er et godt tidspunkt at afslutte den her vlog på. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Det håber jeg virkelig, at I har kunne lide. I må rigtig
rigtig gerne give den her video et like, hvis I kunne tænke jer at se flere vlogs. I er selvfølgelig også velkommen til at følge med her på kanalen, hvis I vil se alle mine fremtidige videoer. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!